der blev vandsprøjt. Det ser sgu rimelig uproblematisk ud, hva'? Ja, så er vi ankommet til en 1,5 kilometer sandstrand, som er det første stykke land, vi overhovedet har rørt ved, siden vi sejlede fra Cape Town. På den her lille koralø skal vi samle havslanger, vi skal ud og svømme lidt. Vi skal kigge på muslinger, fisk og hvad der ellers måtte leve her omkring korallet. Den hedder Huntington Island og er en del af noget, der hedder Imperieuse Reef, som egentlig består af 3 småøer. Det her er den eneste, hvor øen faktisk stikker op over vandet, og her vil vi tilbringe det meste af dagen. På øen er der absolut intet andet end sand, og så er det enkelt lille fyrtårn i messing, som ser lidt futuristisk ud. Der var smadret flot derude, og vi havde en god dyktur, og der var masser af dyr at se på og sådan noget, men vi manglede sgu slangerne. De var der ikke. Og det var meget surt, det var det, vi var kommet for, men sådan er det jo. Det kender vi jo. Vi har prøvet det før, vi ved, at det ikke altid lykkes, og det, der selvfølgelig er vores mest, det er, at vi ikke engang så en lille en. Så nu går vi op og lige tager en pause på en times tid, og så ryger vi vandet igen. Så ser vi, om der ikke kommer noget den her gang. Vi skal sgu fange nogle slanger. Så det er det, vi gør. Men det blev ikke til flere havslanger for Arne. Til gengæld blev det til en rigtig lang dag på stranden. For pludselig forsvandt vandet ud over koralrevet. Det var simpelthen blevet for lavt til, at vi kunne blive hentet tilbage fra øen. Teltet dannede skygge, og enkelte kunne tage sig en morfar. Andre få lidt sol på kroppen. I mellemtiden tjekkede øens kommandant, Erik, tidevandet. Så det er på vej. Det er rette vej. Og så var det ellers bare at vente. Vente på, at solen gik ned. Det blev lidt køligere. Folk kunne lege lidt på stranden. Og der skulle faktisk gå helt til 20:30, før at vandstanden var høj nok til, at vi kunne evakueres fra øen og komme hjem på vederen. Derhjemme vankede der en overraskelse. Skibets bager havde forkælet os med hjemmelavet pølsebrød, røde pølser med det hele, og en skummende fadøl ventede.